Se, der sidder Hope og glæder sig til sin julekalender. Så. Og det er advent. Se, Hope. Kom. Og den 8. Ja, vi skal åbne den store. Og jeg ved ikke engang, hvad denne her er. Så. Hvad søren kan det være, Hope? Hvad, Misling? Nej, Hope. En fodbold. Se. Og så skal vi se, om Hope overhovedet gider at gøre nok ikke. Se. Hope, se. Hvad kan du bøde på? Kan du friste med noget? Hope er vi lidt skuffet.